Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Jeg havde ikke troet, vi skulle lave sådan en video her mere. Men nu sidder vi her. For det vi skal lave i dag, det er, der pilene bestemmer alt. Nummer 3. For i den sidste video, der sagde jeg, at hvis den video den fik 20.000 likes, så skal vi nok lave en par 3. Og det fik den. Hvilket er en lille smule irriterende. Fordi det her, det tager simpelthen så lang tid at sætte op. Men I vil gerne have en mere, og derfor laver vi en mere. Ja! Og apropos det med likes, hvis vi skal lave en par 4 af det her, så smid den her video 30.000 likes. Det er meget, fordi vi ikke gider at lave en 4. Og som i de andre videoer, der har jeg selvfølgelig Moller med i dag. Ja, ja. Men hvis du ikke har set de første, så skal jeg nok lige forklare, hvad det her det går ud på. Lige herovre bag os, der har vi alt i alt 20 balloner. Og inde i hver eneste af de balloner, der er der et lille stykke papir, hvor der står en udfordring på. Den udfordring, der er i den ballon, man skyder ned, skal modstanderen udføre. Og hvis man er så uheldig, at man skyder mere end én ballon ned, så skal man selv udføre alle de udfordringer, der ryger ned. Prøv lige at overveje, hvis man kaster den over på, og hele lortet falder sammen. Ja, nu skal man bare lave alt. Og selvfølgelig til at springe de balloner, der har vi dartpile. Så det vi gør nu, det er, at vi går herover, og så skiftes vi til hver især at tage et skud. Hvis ikke man rammer, så går turen videre til det næste. Og så tror jeg egentlig, vi har alt på plads. Jeg tror bare, at du starter i dag. Første skud. Ja. Kamera 2! Så er vi ved at være klar! Jeg tager den op i højre hjørne. Hvor den er henne? Den er blevet væk. Hallo! Eller ligger den på en af de andre balloner? Ej, den ligger literally inde under tapen på en af ballonerne. Der er forresten 2 nitter i det her spil. Heldig dig. Tag en måneder. Ej, hvor irriterende. En lille måneder. Kæft, det var en heldig start. Det var dejligt. Nu går vi videre. Ja. Så er det min tegn til at skyne den der pejl. Det fattede jeg ikke engang. Min tur til at skyde den der pil. Kamera 2! Nu skyder jeg bare. Den længste højre, den øverste af dem, den tager jeg. Åh nej! En lille outfordring! Drik en hel sodavand, hæld op i en sko. Der er faktisk et navn for det. Ja. Det er, at du skal drikke en shoey. En shoey? Hvis ikke du vil drikke din egen sko, så har jeg heldigvis et par sko. Jeg tror ikke, jeg kan drikke det i min egen sko, fordi de er meget utætte. Det er dem, jeg har fundet også. Det bliver godt. Så tager vi og hælder den her sodas her ned i. Ej! Så skal du være hurtig. Der var en sten i. Var der en sten i? Men det smagte ikke så dårligt. Det vil jeg ellers tro. Det er en brugt sko. Ja. Jeg tror, det havde været værre, hvis det var dig, der fik det var i min sko. Udfordring done! Ved du, hvad det er tid til nu? Nej. Kamera 2! Er du klar? Ja. There we go, man! Er du klar, Geilmein? Min første udfordring. Ja. Tag en spiseske kanel i munden. Kamera 1! Og jeg har taget en spand med, fordi den tror jeg måske, jeg får brug for. Er det her godkendt? Ja. Lad os gøre det. Men der. Nej. Jeg får helt tår i øjnene. Kamera 1. Gennemført. Vi går op og skyder igen. Gullevav! Ja? Jeg har hentet dart til dig. Flyv! Jeg tror, den røg helt herover. Det tror jeg også, den gjorde. Her. Udfør den sidste udfordring. Udfør din sidste udfordring igen. Det var den med skoen. Ja. Vi skal hente en sko igen. Det gode ved det er, at nu er der nok ikke nogen sten lige mere. Amen for helvede. Og det lever bare allerede ud. Jeg har lavet en sø. Ej, prøv lige at se, det er jo en helt sø, det her. Kom ikke efter at løbe bare ud. Hvad sker der for, at jeg skal drikke hele dagen? Det klarede du sgu da meget godt. Ja. Det er jeg kun drikke nok halvdelen, eller sådan noget. Resten lå på bordet. Lad os gå op og skyde nogle flere udfordringer ned. Ja. Der er vi klar til med en tur. Uuuuh.
Spis mig. Papir! Det er hver gang! Jeg tager guldens livret af papir. Det er hver gang! Det er altid mig. Det er altid dig, der skal spise papiret. Vi skyder igen. Og for at I lige hurtigt kan se, hvor langt vi skyder, så er det herfra og derhen til. Jeg tror, der er 4 meter eller sådan. Så prøver vi igen, guy bye. Jeg skød en dobbelt ned, men de røg ikke ned begge to. Nitte, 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 nitte. 100% strøm. Jeg hader strøm, Molle. Det gør jeg også. Den er på 100 nu. 3, 2, 1. Det var det med den her, da. Det var den udfordring. Kamera 2! Jeg tager den nederste til venstre. Ja. Det var tæt på. Jeg prøver at skyde. Jeg går efter den samme igen. Prøv lige at se, hvor den lander. Den lander lige på hjørnet her. Så prøver vi at åbne den. Og det er også mig hver gang. For en lusing. Det er mig hver gang. For en lusing. Wow. Nu ved jeg, hvad jeg gør nu. Hvad? Prøv at holde dem her. Hvordan ramte den ingenting? Det var lige før den tog den øverst, og så hoppede ned og sprang en mere. Prøv lige at gøre det, det er mega nøjeren. Er det? Du aner ikke, hvor du rammer jo. Nej. Nøj, det var tæt på. Du er heldig, ved du godt det. Så lad os da se, hvad jeg skal. Vask munden med sæbe. Ej, fy for helvede. Og til det, der har vi sådan en fin sæbe her. Skal jeg så en rigtig skrub tungen, eller skal jeg tage en bid af den? Jeg tror, hvis du tager en bid af den, og så bare drikker noget vand, og så gurle det rundt. Ja. Ad! Ej, ad. Det hedder jo, at jeg finder. Ad! Jeg kan ikke få det ud! Jeg kan godt se, at det smager ud af den her. Det er jo også vores, at det dufter godt. Ja, fordi når man bider af pæren, så kommer ind og tager den der sæbe, du sidder den. Nu går jeg ind igen, guybite! Min tur! Er du klar? Ja. Lad os se, hvad det er. Ja. Modtag 3 svirp med viskestykke. Jeg kommer lige om lidt. Er du klar? Overhovedet ikke. Åh, nej, den var ikke så slem. Åh, jeg rammer sædet! Vi skyder igen. Nej! Nej! Den hænger her. Der er hul i. Nej! Det gjorde jeg ikke! Kæft, det var dumt. Nå, er vi klar? Ja. Are you kidding me? Vi prøver igen! Jeg håber, det er nitte. Det er nitte. Ej. Jo. Så er det der bare sådan. Det er min tur. Jeg går og henter en ny tandpil! Er du klar, guybite? Ja. Voksdrip på armen. Hvorfor satte jeg den så langt nede? Det kommer virkelig til at se noget ud. Ej, hvor er jeg en idiot, mand. Er du klar? Nej. Det ligner muk. Det ligner seriøst sådan noget muk, fordi det er sådan grønt og sådan hår på. Den har bare ikke taget alle hårene. Nej. Nej, den kører for langt op nu. Det bliver kun de der stykser. Det var den udfordring. Jeg har taget 2, det synes jeg er fair. Ja, lad os gå videre. Kamera 2! Værsgo. Tak. Hvad? Hvad? Er du klar? Ja. Lad os se, hvad det er. Prøv lykken med en Tilly Claus kugle. 2, hvis den første er mild. Woo! Kamera 1!
perfekt! I ved sikkert allerede, hvad det er, men nu skal jeg nok lige forklare det alligevel. Det her, det er Tille Claus Roulette. Der er masser af tillekugler med enten styrke 6 eller styrke 15. Hvilket vil sige, at nogle af dem de er forholdsvis milde, og så er der nogen, der bare går ondt. Bon appetit! Det var i hvert fald ikke en 15'er. Okay. Jeg tror faktisk måske næsten det her, det er en 6 også. Nej, jeg tror ikke, det var en 15'er. Det var nummer 6. Åh, hvor er jeg heldig, mand. Hey! Det har taget smagen af sæbe. Åh, det var rart, mand. Jeg har haft smag af sæbe i munden lige siden, at hun bider den der lorteklods. Op og skyde igen! Kamera 2! Et stykke pil. Masser af balloner. Lige om lidt, så har Moller en udfordring. Ikke. Åh. Hvad gjorde du? For helvede. Og nu vil jeg åbne den gamle skriftrulle. Og vi piller forseglingen af. Wow. Lort. Hvad var det? Deodorant i munden. Oh my god! Jeg skal bare have alt i munden i dag, åbenbart. Så er lige sådan en deodorant. Den billigste, jeg kunne finde. Hvad kostede den? 12 kroner eller sådan noget. Okay. Den dufter bare godt. Jeg har ikke lyst. Nej. Er du klar? Ja. Du har ret god lyst. Ja. Den dufter godt. Den smager ikke så godt. Det er ligesom, det brænder i hele munden. Så jeg kan være, jeg kan sende en dårlig smag, men jeg kan lige gøre sådan her. Ja, det er jo. Mere frugt. Okay, banan, det fjerner faktisk en del af den dårlige smag. Lad os gå ind igen. Far, ved guldebord. Ja tak! Du fik det! Ja tak, ja tak, ja tak! Hvad er det? Heldig dig. Nej. Ha' en if. Heldig dig. Ha' en if. Hvorfor er jeg så uheldig i dag? Hvorfor er jeg så heldig i dag? Jeg skal have alt muligt lort i munden, og så er det bare dig. Jeg skal have monster i et. Nej, jeg skal drikke en sodavand af en sko. Hvor frygteligt. Nej, en astronaut i. Så er det min tur. Værsgo. Kom så, kom så, kom så. Nej, slik på den anden skosol. Hvorfor skal du have så mange klamme ting i munden i dag? Jeg gider ikke lave mere af det her. Så er du ud og hente din sko. Ja. Og lave sådan her rigtig super der. Når de så den, så er den her indgår. Ja. For satan. Det er sådan, jeg synes, det er slemt. Og jeg er ikke så sart med sko. Jeg får helt vibe tilbage fra dengang, hvor jeg skulle have din sok i munden. Jeg vil ikke mere. Kamera 2! Hold skud! Jeg har kraftet mig aldrig set noget så ringe. Ikke hurtigt skud, men jeg tænker mig lige. There we go! Jeg røg hele herinde. Den gamle skriftrulle. Hold nu kæft. Nitte, nitte, nitte. Ikke nitte. Smag på det ulækreste, du kan finde i køleskabet. Hvad er det klammeste, jeg kan finde? Ej, den ser godt nok ulækker ud. Sådan noget som det her og døbelse og sådan noget. Bare en mundfuld af et eller andet af det. Der er jo remouladen, men jeg synes faktisk næsten, vi skal tage citronen, fordi den er sur. Ja. Jeg fylder munden med citronen. Føj. Nu savner lige 40 liter på gulvet. En, der skyder flere pile. Så blev det vist min tur. Ja, ja. Der er 2x2, der hænger sammen endnu. Ja. Så det gælder om at ramme den nederste. Okay. Nu åbner vi for den gamle skriftrulle. Ja, den er skriftrulle. Nitte, nitte. Ikke nitte. Hvad står der? Google bestemmer mellem 1 og 10 gange, du skal skydes med softgun. Hey Google, vælg et tal imellem 1 og 10. Her er et tilfældigt tal 8. Oh! Lad os sætte os over til bordet. 5, 6, 7, 8. 1. 2. 3. 5. Nej, stop. Der er et skud tilbage. Skud! Hvorfor skyder den så hårdt i dag? Jeg er sikker på, at du kommer til at få blå mærker i morgen. Det tror jeg også. Hold da. Lad os gå tilbage til kammeret! Så for satan, så er vi ved at være færdige.
Vi mangler lige de sidste tre. Hvis jeg skal have mere lort, nu skal jeg amok! Der var en smolle. Ja tak. Havde forventet den gamle skriftrulle. Sluk en tandstik. Nej, sluk en tandstik med fingrene, står der. Vi gør det. Hvis du er gangster, så gør det med tungen. Det smager ligesom sløjt lugter. Sådan sløjt lokale. Det gør det faktisk. Ved du faktisk godt, det ikke hedder sløjt mere? Hvad hedder det så? Det hedder hjemmekundskab. Nå, gulde, så er det min tur! Til at skyde! What?! Lige imellem! Et lorteskab! There we go! Åbner vi. Nu kæft. Den gamle skriftrulle. Hvis det ikke er 19, så er det den sidste, der er 19. 19, 19, 19. Det er ikke 19. Hvad griner du af? Det er ikke 19. Hvad griner du af? Det ved jeg ikke. Giv 3 spirp med viskestykke. Åh, for fanden. Er du klar? Du er lige imellem balleren. Det var lige på den ene balleren. Den ramte slet ikke. Det var nummer 2 var den værste. Den sad sådan lige under ballen. Det var nu totalt dårligt nogen det her. Jeg er ret sikker på, at det der, det er en nitte. Vi ser. Hvad? Der kan pludselig godt ramme. Vi håber. Gammel skriftrulle. Og skriftrullen siger... Nitte! Nitte! Vi er færdige nu. Det var fandme rart. Kammerat! Nu er det sgu da op med at være noget tid siden, vi har sat her. Ja, det var 20 udfordringer. Ja. 20 både smertefulde og klamme udfordringer. Eller nemme, hvis man hedder Molle. Men det var simpelthen alt her for den formentlig sidste Darpil-video. Hvis den får 30.000 likes, så vil jeg godt gå med til at lave en mere. Men det bliver også den sidste. Fordi det tager rigtig lang tid at lave det her. Jeg har faktisk sat 14 dage i min kalender til den her video. Ja. Molle er ikke så god til at arrangere sin tid. Tak fordi du har lyst til at være med, Molle. Det er værst lidt. Han har forresten sin egen kanal, hvis I ikke allerede kender den. Det gør I højst sandsynligt, men hvis I ikke gør, så er der link til den her i outroen. Og med det sagt, så vil jeg gerne sige tusind tak fordi du har set med. Jeg håber, at du har nydt videoen, og vi ses forhåbentlig igen på næste lørdag. Og indtil da, så peace! Det er mig, der er Askepot! Jeg skal gå og regne for min onde stedmor, og jeg må ikke komme med til ballet, fordi hun er så grim. Ah.